Du har lige vundet dit fjerde DM. Hvordan føles det lige her umiddelbart efter? Det føles fantastisk. Du virkede som om, at du var lidt medholden med din jubel derude, men det kan jeg forstå, det er ganske normalt. Ja, sådan gør man ikke. Skal man har lidt gjort det, så selv lidt må jeg gøre det. Men endelig, hvordan føles det? Det føles dejligt. Dejligt at have det overstået, så det er jo ikke det bedste, jeg har løbet, men det var dejligt nok, at det så lykkedes. Følte du den derhjemme lige efter, du havde skøjtet, altså før pointene blev afgivet? Jeg så ikke de andre, men jeg havde da håbet på det. Og så skal jeg lige høre, din træner var henne og bokser lidt, hørte jeg med et halvt øre lige bagefter. Hvad sagde han til dig? At hvorfor jeg ikke kæmpede til det sidste, og hvorfor jeg skulle lave en enkelt aksel i stedet for dobbelt aksel. Men det er lidt nemt at sige, når jeg står på sidelinjen. Ja, det er jo det. Du klarede det i hvert fald, og du havde det, der skulle til for at blive Danmarksmester. Så tillykke igen.